Det her er en film om vandets kredsløb. Naturen har forskellige kredsløber, og en af dem er vandets. Vandets kredsløb har eksisteret i milliarder af år. Alt liv på jorden er afhængig af det. For uden vand ville jorden være ubeboelig. Vandets kredsløb ville stadig fungere, hvis der ikke var mennesker på jorden. Vandets kredsløb har ikke nogen reel start, men vi har valgt at starte ved søer og have. Solen opvarmer vandet og fordamper mængder af vandet op i atmosfæren. Derfor er energi og varme en nødvendig faktor. Fordampning sker blandt andet også ved evapotranspiration og sublimation. Fordampning sker også ved det vand, der er i planterne og lignende. Når fordampning har fundet sted, danner den fordampede gas en sky. Denne sky opholder sig i gennemsnit 10 dage i atmosfæren, men det kan sagtens være mere eller mindre. Når skyen bliver for tung, bryder skyen ud og danner nedbør. Denne nedbør falder enten tilbage til havene, eller tilbage til planterne, eller tilbage til jorden som grundvand, der i sidste ende vil ende i havene, fordi det altid er der vand løber imod. Og sådan fortsætter det i al uendelighed. Mysterious, as she is walking towards me, oblivious, I'm oblivious to what is happening. Det her er en film om kulstofskredsløb. Solen skinner på planterne. Planternes rødder suger vand, og så optager planterne CO2 fra den omkringliggende atmosfære. Solen skinner på bladene, og de omdanner H2O og CO2 til ilt, H og sukkerstof, C6H12O6. Ilten flyver tilbage ud i luften, hvor vi mennesker eller dyr indånder den og omdanner det til CO2. Sukkerstofferne danner f.eks. frugter, som vi mennesker og dyr spiser. Når dyr eller mennesker så spiser frugten eller bladene, får de sukkerstofferne og proteinerne fra frugten. Skrog bliver nedbrudt af bakterier og svampe. Når planteæderen så bliver spist af et rovdyr, overtager den sukkerstofferne og proteinerne. Og når det rovdyr så dør naturligt, bliver det spist af svampe og bakterier, som dør og nedbrydes. Det bliver så til mineraler og næringsstoffer, som træet suger op igen. Og sådan fortsætter det i al uendelighed, ligesom ved vandets kredsløb. Mysterious, mysterious, she don't even say a word. Det her er en film om vandets kredsløb i Knudsø. I surrender myself to the twilight. Kulstoffet bliver optaget fra luften og opløst i vandet, hvorfra det kan blive frigjort til luften igen. Lidt af søens kulstof er bundet i de levende væsener i søen. Planter, alger og bakterier optager CO2 gennem deres fotosyntese. Søens dyr spiser planterne, og kulstoffet vandrer over i dem og ind i fødekæderne. En del af kulstoffet bliver frigjort til vandet, når planter eller dyr ånder eller dør og bliver nedbrudt. Lidt af det bliver bundet på søens bund som sediment. I gennemsnit er kulstoffet i havet i 1000 år. Recovered in the head.